Goddag og velkommen til endnu en gang Hedsund Kids Online. Hedsund Kids Online. Hedsund Kids Online. Hvis det er første gang, at du er med, hvis det er første gang, du er med, så tænker du sikkert, de ser godt nok seje ud, de der. Ja, det må være det, du tænker. Men hvad i verden må de hedder? Godt spørgsmål. Jeg kan fortælle dig, at det her, det er Josias. Goddag. Det her, det er Grete. Det er Grete. Og så har vi herovre Torben. Og så er det Nana. Hej med jer. Godt at møde jer. Hej. Vi har et spændende program planlagt, for at sige det mildt. Meget mildt. For at sige det meget mildt. Springfyldt program. Springfyldt med alle mulige spændende ting. Så hvis du hænger på lidt endnu, så sker der alt muligt fedt. Ja. Det første, vi skal ud i, det er faktisk også lidt fedt. Det er faktisk mega fedt. Som alt det andet er fedt. Ja. Så det er fedt. Jeg synes, vi skal hoppe direkte ud i det, fordi det er selvfølgelig Siannas kreahjørne. Hej og velkommen til Siannas kreahjørne. I dag har jeg taget en ven med, Nana. Hej! Hej. Jeg har glædet mig så meget til at være med i dit kreahjørne, Sianna. Hvad skal vi lave i dag? I dag skal vi lave en... ikke en orm. En larve. Jeg var lige ved at sige slangen, men det var ikke det. En larve. Okay, hvad laver man en larve? Du tager... et stykke papir. Ja. Okay, hvad skal man bruge derhjemme, hvis man gerne vil have med? Nå ja, man skal bare bruge sådan 5 papir. 5 papir. Og du har valgt 5 forskellige farver? Ja. Nice. Skal man bruge andet? Limstift. Og så forskellige papir og lim og saks. Ja. Og så man godt kører det. Mm. Fantastisk. Så det vi starter med, at vi tager et stykke papir. Ja. Så tager jeg også bare en. Okay. Så tager du en saks. Ja, tak skal du have. Og så klipper du sådan, hvis du lige folder dit papir i halvt. Folder lige halvt. Det behøver ikke være sådan. Ja. Og så folder du det halvt igen. Okay. Så er det sådan cirka så meget, vi skal bruge. Så. Okay, så vi klipper der, hvor vi har foldet? Ja. Okay. Så har man sådan en strimmel. En strimmel? Nå, man skal kun klippe der en gang. Ja, yes, det er lige med. Du kan bare bruge 2 farver. Okay. Det er samme. Så, så bøjer du den som en cirkel. En rund cirkel? Så tager du limestift. Eller før du gør det, så tager du limestiften og limer sådan her i kanten. Okay. Så ned i den ene anden. Mm. Vi har delelim. Og så laver du en rund cirkel. Okay. Og limer den fast. Så man limer den lige fast ud i enderne. Mm. Smart. Okay. Så har du en lille del af kroppen. Åh, det er en del af kroppen? Ja. Af larven, som vi er ved at lave. Okay. Så gør du bare det samme med alle mulige andre farver papir. Nå, vil du så have min grønne strimmel, jeg er kommet til at lave? Ja. Værsgo. Okay. Så kan du klippe i en lille skud. Åh, tak. Så gør du bare det samme. Og kan man lave kroppen, så langt man gerne vil have den? Ja, det kan man godt. Men jeg tænker bare, at vi kun skal bruge 5. Okay, vi laver 5 kroppe. Jeg tænker ellers 100. Lav en lang, eller 1000, så kan man måske være 1000 ben. Er 1000 ben lave, tror du? Er det ikke det? Det tror jeg ikke. Det kan godt være. Måske. Så jeg tager det. Så limer man. Så har jeg lavet kroppen. Ja. Så det næste, vi skal, det er, at vi skal
lime dem sammen sådan her. Ah. Så vi tager en af gangen og limer dem fast sådan, sådan her. Okay. Så hvis du nu tager... Så skal du lige en fast. Sådan der. Så sætter man dem sammen. Som to briller. Så hvis man ikke har lyst til at lave laver, så kan man bare lave briller. Ja, yeah. Perfekt. En god ting er, når man limer, så er det lige sådan at klemme på det. Man lige sådan kan sætte tårerne sammen. Sådan. Så har jeg lav. Ups. Den skal lige nå at tørre, inden man kaster rundt med. Nu har jeg en lavkop. Nu har du en lavkop. Jeg er der næsten med min lavkop. Nu må jeg se en gang. Så den der. Okay, så det er simpelthen lavkoppen. Goddag. Er vi færdige? Ikke nu. Ikke nu. Nu skal vi lave øjnene. Vi skal lave øjnene. Munden. Ja. Og så følehornene. Og følehornene selvfølgelig. Hvordan gør man det? Du kan af en af de papirer, du har klippet i. Ja. Jeg tager lyserød. Jeg tager faktisk den i dag. Du tager den blå. Og hvad skal man tage? Så klipper du to runde cirkler til øjnene. Mm-hmm. Du bestemmer helt selv, hvor store de er. Så kan du tage nogle tusser. Åh, jeg sidder bare limer, jeg ved ikke hvorfor. Ja, hvad skal man med tusserne? Så kan du tage en prik til øjnene. Ah. Sådan her. Jeg har faktisk to øjne. Det kan du så også gøre til munden. Oh, så skal man vælge, hvilken ende der er ens hoved. Ja. Yeah. Mm. Jeg tager den gule ende. Yes. Jeg tager den grønne, så. Se min mund. Den er meget glad. Okay, hvad så? Nu... Jeg tager låget begge ender. Det går helt galt, det her. Ja. Nå ja. Nu skal vi lime øjnene fast. Okay. Så jeg var ikke helt galt på den, fordi jeg var begyndt at lege med limen herovre. Fjollet på mit øje. Så er vi næsten færdige. Nu mangler vi kun følehåndene. Okay. Og hvordan laver man det? Jeg har tænkt, at vi skal bruge sort papir til det. Okay, god plan. De er... Sorte følehånd. Og du havde låget derovre. Ja. Ja, så klipper... så klipper du sådan cirka så lang. Okay. En strimmel. Så lang en strimmel. Ja. Og så kan du bruge en blyant. Ja. Eller du kan bare sådan folde den selv. Så kan du tage blyanten
her, og så kan du holde, eller sådan snore den rundt om. Den ud, så er den helt bøjet, eller... Ta-da! En lille bitte frøllehorn. Skal man så lime den fast? Ja. Okay. Sådan. Jeg føler, at min frøllehorn ikke er så lang. Du føler din frøllehorn. Jeg føler min frøllehorn. Føler du også nogle gange ting om din frøllehorn? Jeg skal først. Okay, snor rundt om. Og... sætte følehorn på. Så har jeg simpelthen lavet mig min allerførste larve. Den er jeg faktisk lidt stolt af. Men prøv lige at overveje, hvor sjovt det var, hvis vi havde lavet 100 kroppe. Ja, så ville den være meget lang. Eller 1000. Det var i hvert fald vores laver. Skal vi sende den tilbage til studiet? Lad os gøre det. Hej! Det var mega sjovt. Det synes jeg var en ret fed ting, I lavede. Ja, var det ikke det? Meget. Og ret nem at lave. Ja, men det er sådan en, de fleste kan være med på. Men den ser ud af meget. Ja, det gør den faktisk. Og jeg tror, jeg har en her, der er enig. Har du? Nej, hvad med det? Goddag! En ny ven i studiet. En ny ven i studiet. Og ved du, hvad han hedder, Josias? Ja, han hedder Lav... Den... Labralavn. Den hedder ikke Labralavn. Nå, godt. Den hedder Karsten. Karsten. Det var også et godt navn. Jeg havde sådan med Karsten, som jeg lige har lavet inde i Siennes Kreagjørne. Siennes Kreagjørne, Karsten. Og se, det er det fede ved Siennes Kreagjørne. Så kan man bare lave sådan en ny ven. Så har man bare noget, man kan tage med og lege med. Det synes jeg altså er mega sejt. Det er fedt. Mig og Karsten, vi har mange gode stunder foran os. Er det rigtigt? Ja. Hedde sådan kids, vi har taget noget andet med. Og jeg ved, at I tænker, du siger sådan altid nogle seje ting med. Så prøv at se her, hedde sådan kids. Det her... Jeg ved ikke, om I kan se, hvad det er, fordi den kan vi slet ikke komme i fokus. Det ved jeg heller ikke, om I kan. Men måske, hvis jeg tager den herover, kan I måske se, hvad det er. Det er en klo. Det er en klo for en kænguru. Og så ved jeg, at I alle sammen tænker lynhurtigt kommer til at tænke, hvad i alverden har sådan en klo med gavmildhed at gøre? Det ved jeg, det er den første tanke. Det var det første, jeg tænkte, det var, hvad har det med gavmildhed at gøre? Hvad har det med gavmildhed, hedder sådan kids? Fordi det her, det er ikke bare en klo. Nej. Det er en klø-klo. Og en kænguru-klø-klo. En kænguru-klø-klo. Prøv at sige det, Hilsson Kids. Tre gange i streg. En kænguru-klø-klo. En kænguru-klø-klo. En kænguru-klø-klo. Og ved I, hvad man kan med en kænguru-klø-klo? Hvad kan man med en kænguru? Man kan lige klø sig på ryggen. Jeg kunne faktisk også godt det. Og det var måske der. Prøv lige at se, hvor gavmild man kan være med sådan en kænguru-klø-klo. Der kan man lige... det kløede lidt her også. Lidt længere ned. Lidt sådan der. Ja. Og det... Hilsson Kids. Man kan være gavmild på alle mulige måder. Det er faktisk rigtigt. I kan være søde ved hinanden på alle mulige måder. Grete, hun tager et hovedspring. Man kan være søde på alle mulige måder. Ja. Og hedder sådan kids, så endnu en gang bare en opmuntring til, hey, vær gode ved hinanden derude i stuerne. Pas på hinanden. Hjælp mor og far med opvasken. Måske, hvis det klør på ryggen af nogen, så kan man lige, hvis man har en kænguru-klø-klo. Det er jo ikke alle, der har en kænguru-klø-klo. Men man har sin egen klo. Man har sin egen klo. Ja. Og så kan man lige hjælpe med at klø. Hedder sådan kids, skud ud, vær gode ved hinanden. Ja, det kan vi. Og man kan være gavmild med sit smil også, som altid. Men vær gavmild med en kænguru-klø-klo, den var kænguru-klø-kloen, yes, det var det. Vi skal videre, fordi nu kommer vores big word. Yes, og det betyder hedder sådan kids. Det er der, man skal op og stå. Op og stå, vi skal danse med. Vi skal danse, vi skal synge. Vi skal synge med. Den kommer her. For således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal gå tabt, men have evigt liv. Wow!
3:16. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. For således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at den hver som tror på ham ikke skal gå tabt, men have evigt liv. Wow! Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Wow! Vi har evigt liv. Johannes 3:16. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at den hver som tror på ham ikke skal gå tabt, men have evigt liv. Wow! Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Wow! Vi har evigt liv. Johannes 3:16. Hold op, det var et godt big word. Ja. Hedson Kids, måske er der nogen af jer, der sidder og tænker, hvad er det der ord, de siger, hver eneste gang, de fortæller om den video? Eller måske det første gang, du er her, så tænker du også, hvad er det for et ord, I siger? Det altså, der big, altså word. Big word. Big word. Ah, ja, det er faktisk... Big word, det betyder stort ord. Big word. Big word. Ja. Og hvad bruger vi det til? Jamen, vi bruger big word i Hedson Kids. Det bruger vi til at faktisk at hjælpe os og alle jer derude med at huske på nogle ord i Bibelen. På nogle vers i Bibelen, som vi synes er mega seje. Ja. Så det her big word, det er faktisk der, det er faktisk det, som hedder Johannes 3:16. Johannes 3:16. Ja, det er også derfor, vi synger det. Johannes 3:16. Og der vil jeg gerne tage afstand fra mig selv, til dem, der så det sidste søndag, fordi der sagde jeg det, og så glemte jeg det, og sagde det ikke helt rigtigt. Så nej, dem, der var hurtige... Dem, der har været hurtige sidste uge, hvis I set med i sidste uge, hvis ikke, så spol lige tilbage, for det var faktisk rigtig sjovt. I ville have opdaget, at jeg synes, at jeg faktisk til at sige forkert. Fordi det hedder selvfølgelig, til således elsker Gud verden, at den hver, som tror på ham, ikke, det er slet ikke det rigtige. Jeg sagde det var det rigtige. Det var det forkerte igen. Til således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at den hver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have et evigt liv. Lige præcis. Okay. Og der, hvis man lige er lidt i tvivl om, og man selv kan huske det, så kan man bruge big wordet til hjælp, som jeg husker. Så kan man lige bruge big wordet. Ja, lige præcis. Jeg tror lynhurtigt, vi skal over en prædiken. Og Nana, hun har en mega fed prædiken, som hun gerne vil fortælle jer om. Og den kommer her. Hey, Hilsen Kids. Jeg håber, I sidder godt. Lige de næste 5 minutter, der vil jeg gerne lige dele noget med jer. Der hedder fællesskab. I kender garanteret alle sammen til et fællesskab. Om I ved det eller ej. Fordi fællesskab betyder faktisk bare, at man er... en masse mennesker, eller lidt mindre mennesker, men at man er en samling af mennesker, som er fælles om noget. Det vil sige, at hvis du sidder derhjemme i stuen lige nu med dine søskende, så er du faktisk i et fællesskab. Fordi så er du et fællesskab med dine søskende. I har det til fælles, at I har den samme mor og far. At I bor måske i det samme hus. Eller I har den samme hund. I kan være bundet sammen med alle mulige forskellige ting. Man er også i et fællesskab, når man er i skole, med et fællesskab med dem, man går i klasse med. Man er et fællesskab med dem, man spiller fodbold med dem, man går til strikning med, hvis nogen af jer går til strikning. Det ved jeg ikke, om man kan. Måske. Man er i fællesskab med dem, man går til mystik med. Jeg tror, I forstår det. Men vi er faktisk også i fællesskab med alle dem, vi går i kirke med, og alle dem, som tror på Jesus. Så hvis man tror på Jesus, så er man altså i et fællesskab med alle andre kristne. Og ikke bare det. Man er faktisk også i et fællesskab med Jesus. Og det synes jeg er mega sejt. Der står i Bibelen, at Gud han kalder os ind i et fællesskab med hinanden og med Jesus. Og det synes jeg bare er mega, mega, mega sejt. Så vi skal snakke en lille smule om det fællesskab i dag, og hvorfor vi har det fællesskab.
en af grundene til, at Gud han kalder os ind i fællesskabet, det er, at noget af det smukke ved et fællesskab, det er faktisk, at når vi hjælper hinanden inden for et fællesskab, så vokser der nogle mega smukke ting ud af det. Både personligt og sammen. Og når vi er samlet, for eksempel når vi er samlet i kirken, hvilket vi glæder os mega meget til, at vi kan være samlet fysisk, men lige nu er vi også samlet. Vi er bare samlet hver for sig, men vi er stadig samlet om det samme, så vi er stadig fælles om det her. Når vi er samlet om de her ting i kirken, vi er samlet om de her værdier, som vi alle sammen tror på, som vi gerne vil tro på, som vi gerne vil leve efter, så planter Gud noget smukt ind i os. Og han glæder sig bare til at se det blomstre. Noget af det, som Jesus han er mega kendt for at fortælle og for at sige, vi kalder det for kærlighedslov, vi kalder det for kærlighedsbuddet, det er, at vi skal elske vores næste, som vi elsker os selv. Måske nogle af jer har hørt om det før. Vi har i hvert fald snakket om det her i Hedsen Kids før. Og det der med at hjælpe hinanden og elske hinanden og elske den næste, man har omkring sig, det er altså en del af at være i fællesskabet. Der står i Galaterbrevet kapitel 6, vers 2, og det læser jeg lige op for Bibelen, der står nemlig noget mega sejt om, hvordan vi kan lære at elske hinanden, og hvordan man kan gøre det. Der står sådan her: vær med til at bære hinandens byrder, på den måde opfylder I Kristi kærlighedslov. Vær med til at hjælpe med at bære hinandens byrder. Hvad er det for nogle byrder, vi skal bære? Nu skal I høre, Hedsen Kids. Når vi lever vores liv, når vi går igennem vores uge eller vores dag, så er der gode tidspunkter, og der er knap så gode tidspunkter. Der er tidspunkter, hvor man bare har det mega fedt, og der er tidspunkter, hvor man godt kan være lidt ked af det, eller der er måske noget, der er irriterende. Og det Gud han faktisk siger, det Jesus han siger her i Bibelen, det er, at når vi er i et fællesskab sammen, så skal vi hjælpe hinanden, og vi skal hjælpe med at bære. Det betyder, at hvis du har en god ven, hvis du har en i dit fællesskab, som kæmper med noget, så er det faktisk også, så kan du faktisk vælge at hjælpe dem. Så kan du vælge at sige, det er ikke bare dit problem, jeg vil hjælpe dig, det er også mit problem, vi bærer det her sammen, og så når du en dag har brug for hjælp, så kan det være, at de vil gøre det samme for dig. Og det er noget af det smukke ved fællesskab, det er, at man kan hjælpe hinanden. Man kan få hjælp selv, og man kan faktisk vokse til at være den bedste udgave af sig selv, ved at følge Kristus eksempel. Ved at følge de eksempler, som Jesus han giver os, så kan vi sammen i et fællesskab, så kan vi hjælpe hinanden til at blive de bedste udgaver af os selv. Og det er noget af det, der er så mega smukt ved et fællesskab. Det er, når vi er samlet om noget fælles. Når vi er samlet for eksempel om Guds kærlighed, og når vi er samlet om det her fællesskab, i det her fællesskab, så blomstrer der noget mega smukt op i hver en af os. Og det synes jeg er rigtig, rigtig sejt. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at dele en lille smule om fællesskab med jer i dag. Måske I sidder lige nu og tænker, jeg har flere forskellige fællesskaber. Jeg er både i en skole, jeg er både i min kirke, jeg er både i min familie. Så tror jeg altså, det gælder i alle fællesskaber, at hvis vi hjælper hinanden, hvis vi elsker hinanden, så kommer der gode ting ud af det. Og jeg vil gerne opfordre jer til, at når vi en dag kan samles igen, når vi en dag kan være fælles, at vi bare skal holde en kæmpe fest, for at vi endelig er samlet igen, og for at vi bare kan være fælles og bare være sammen om Guds ord og om venskab og om alle de her mega gode ting, som kommer ud af vores fællesskab. Jeg synes i hvert fald, fællesskab er sejt, og jeg kunne godt tænke mig at dele det lidt med jer i dag. Det er så vigtigt at forstå fællesskab. Det er mega vigtigt. Det er så vigtigt, at vi er gode til at passe på hinanden i fællesskab. Ja. Det synes jeg var mega godt. Ja. Og jeg håber, I forstod det en lille smule, Hedson Kids, fordi det har også noget med gavmildhed at gøre. Det er noget med at være gode ved hinanden og passe på hinanden. Ja. Og så har det også noget at gøre med, at man er sammen med mennesker, hvor man laver noget, og vi alle sammen synes, det er mega fedt. Ja, det er altid sjovere at lave noget fedt sammen med sine gode venner, lige præcis, end at gøre det alene. Det synes jeg i hvert fald. Og kirke er ret fedt. Det er der, jeg har mine gode venner. Det er der, jeg har rigtig mange af mine gode venner. Ja. En anden af vores rigtig gode ven, en som jeg ved, at I efterhånden også er begyndt at synes, at han er egentlig ret sej. Og ja. Det er selvfølgelig Philips Felis. Philips Felis. Og han har et mega fedt forsøg i dag, så vi skal ud. Og jeg tror endda, at det er min Anna. Så skal vi sende tommer over i Philips Felis forsøg, Jørgen? Jeg synes, vi kan sende tommer over og se, hvad der kommer til at ske. Se Torben! Se Torben! Hey Torben! Torben! Torben i huset! Torben! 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 Åh, hvad havde han lige ordet? Ja. Det er Torbens move, hvis jeg ikke vidste. Det vidste jeg faktisk ikke, nej. Jeg vidste faktisk ikke, at Torben kunne danse. Torben han kan danse. Det er bare ikke alle, han viser til. Han er en lille smule genert. Imponerende faktisk. Ja. Nå, skal vi se at komme i gang? Lad os komme i gang. I dag, der har vi skåret nogle citroner. Mm-hmm. Så må vi få mor og far til at hjælpe, hvad skal jeg? Ja. Jeg tør nemlig ikke. Nej. Det er en skarp kniv. Sige Torben. Hjælp os. Torben. Er min mor og far? Ja, lige i dag er han. Okay. Tak Torben. Og så har vi taget nogle balloner med. Ja.
Og dem skal vi altså puste op i ballonger. Okay. Ja, og så skal vi se, hvad der sker, når man så hælder sådan noget citronsaft på dem. Okay, spændende. Jamen, skal vi puste en ballon op? Ja. Hvilken farve vil du gerne have? Jeg kunne godt tænke mig den blå. Så, værsgo. Tusind tak. Okay. Åh, jeg er så dårlig til at puste ballonger op. Det er okay, Nana. Jeg har også ødelagt meget. Så lige binde sådan en knude på. Og faktisk en ballon, jeg fik. Der er en kæmpe ballon. Er den stor nok? Ja, det tror jeg. Kan der være to, begge to her? Nej, jeg tror ikke. Nå. Så får du lov til at starte, yes, og se, hvad der sker. Du har nemlig den store ballon. Jeg tror faktisk, den bliver sjovest. Jeg skal lige binde min først. Lige over. Lad os på, at den ikke springer. Styrker det. Okay, så man lægger ballonen her? Ja. Okay, jeg fik lige en stor ballon. Jeg har kæmpe stor ballon. Godt. Det, du får lov til nu. Ja. Du får sådan en citron. Mhm. Den skal du holde hen over ballonen en tur. Skal du så holde den hen over ballonen, og så skal du se, hvad der sker. Okay. Og så klemmer jeg den. Ja, og så klemmer du bare, og så ser hvad der sker. Der sker ikke noget. Den triller. Triller? Så hvis man taber citronen ned på ballonen, så hopper den. Hvorfor springer den ikke? Aluminium skal springe. Aluminium skal springe. Jeg tror med din ballon. Min ballon? Ja. Den ligger min. Den har fået den samme citron. Der er ikke så mange springninger. Prøv at se et fly. Et fly? Tom. Det virker min ballon. Virker det på din ballon? Nej, du er snyd. Tom, så er du det. Måske jeg bare havde pustet min ballon dårligt op. Ja, måske. Nej, jeg snød faktisk lidt. Jeg troede, den ville springe. Ja. Men jeg brugte faktisk kniven. Ej, Philip. Jeg kom til Philips snydehjørne. Snydehjørne? Nogle gange så er det sådan, når man laver forsøg, så... Så virker det bare ikke. Nej. Jeg har faktisk fået det at vide af en af mine venner. Han prøver at snyde mig. Det tror jeg faktisk, han gjorde. Han sidder derhjemme i stuen og griner lige nu. Åh, den er ikke så god. Ja, det tror jeg, han gør. Ej, jo. Nå. Skal vi sende tilbage i studiet? Det tænker jeg. Okay. Torben, hopper du tilbage i studiet? Fedt. Danser du hele vejen? Hej Torben! Hej Torben! Velkommen tilbage. Du er lige flyvende. Torben, hvis du skal være helt ærlig, hvad synes du så i virkeligheden om dit forsøg? Torben, han synes, at Philip han er en kæmpe stor snyder. Nu vil jeg sige en snydetamp. Han er faktisk en snydetamp. Hvad er en snydetamp? Det er sådan en som Philip. Nå, ja, det giver mening. Det er sådan en, der snyder. Fordi alle ved, at... Philip Felice snydehjørne, det er der, man snyder med forsøgene. Åbenbart. Jeg synes, de skal helt... I gav det et skud. Det lykkedes ikke, men I prøvede. Vi prøvede. Og det synes jeg var rigtig fint. Prøvede meget hårdt for at få det til at virke. Selvfølgelig, Hedson Kitsch, hvis der er nogen af jer, der får det til at virke, så vil vi da gerne høre om det, men det ligner lidt en fuser. Ligner lidt en fuser, men det kan jo være, at... Hvis I får det til at virke, så tag et billede af, hvilken ballon I har brugt. Det kan være det ballon. Det er ballonens skyld, Hedson Kitsch. Med det slutter vi Philips forsøgshjørne. Så tror jeg, vi skal til at sige, at vi er ved vejen til ende. Vi er ved at have været igennem det hele igen. Mm. Det har været en fornøjelse at være sammen med Hedson Kitsch. Rigtig meget. Som altid skal vi huske to ting. To ting. Er det kun to ting, vi skal huske?
To ting. Vi skal huske to ting. Den ene... Nummer et er selvfølgelig vores... Vi passer stadigvæk på hinanden. Ja, vi vasker stadigvæk snitteren. Snitteren skal og det gør vi vaskes. Her. På, således... Således vaskede vi hænderne. Således vaskede vi hænderne. Og man huskede helt ud til tommeltotterne. Ja, tommeltotterne. Rundt over det hele. Vi er stadigvæk gode til lige at få spritet og få vasket hænder. Fordi vi passer på hinanden, hedder som kids. Ja, det gør vi nemlig. Det næste er, at vi kunne godt tænke os at slutte af med at bede. Ja, lige præcis. Ja. Det kunne vi godt tænke os, hedder sådan kids. Og det gør vi således. Vi kan godt lide at folde hænderne, og vi kan godt lide at bøje vores hoved. Kære far i himlen, tak fordi du passer på os alle sammen. Tak fordi du giver os en mega god søndag, en mega god uge. Tak fordi at du passer på mor og far, og brødre og søskende. I Jesu navn. Amen. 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 Det var det, hedder sådan kids. Det var det for i dag. Jeg håber, vi kommer til at se jer igen. Ja. Ha' en fantastisk uge. Hej hej. For således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at enhver som tror på ham ikke skal gå tabt, men have evigt liv. Wow! Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Wow! Vi har evigt liv. Johannes 3:16. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. For således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at enhver som tror på ham ikke skal gå tabt, men have evigt liv. Wow! Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Wow! Vi har evigt liv. Johannes 3:16. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. For således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at enhver som tror på ham ikke skal gå tabt, men have evigt liv. Wow! Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Wow! Vi har evigt liv. Johannes 3:16.